sammen, velkommen til den her video. I dag der skal vi gå ud og handle. Vi skal handle. Fredagsslik. Yeah. Du har set, hvor mange penge jeg har? Ja. 750. Så mange penge har Sofia sparet op. Er det så sådan, det ud? Det er rigtigt. Så meget har Sofia sparet op. Det er flot, Sofia. Så er vi lige på vej ned i centret. Kan du sige hej, Malle? Og vi er totalt hyggede, det er også fire i dag. Og det er dejligt i weekend. Pigerne er færdige med deres hjemmeskole, og vi skal alle sammen at vælge en kage i bæren. Malle og firma vælger fredagsslik, og skal vi finde noget lækkert aftensmad, og så skal vi bare hygge os i dag. Det er fredag, det er weekend, og det er så skønt. Og i går der passede jeg lille Mason, mens Amalie og Sofia var inde hos Holly og lege. Så tog vi Mason med hjem, og hvis I vil se, hvordan det endte, da vi passede Mason, så kan I se det på det klip, der kommer lige her. Ja, det er vi op til Mason. Han er helt stille og leger bare. Han er helt koncentreret. Det går så godt med Mason. Og vi har helt masser af legetøj på gulvet, så Mason bare kan lege. Så fik vi spist lækkert guacamole, men prøv lige at se. Hvad Mason lå lige og så lidt tegnefilm, men prøv lige at se her. Hvor er cute, Thomas, han ligger og falder i søvn. Og klokken er snart 7:15, altså snart 19:15, eller den er over 19:15, så vi skal til at køre ham hjem af. Vi skal have pigerne med hjem. Det er stadigvæk hverdag i morgen. Ja, som I nok kunne se på klippet, gik det rigtig godt med at passe Mason, selvom han er meget, meget, meget mordårlig. Og han faldt også i søvn til sidst. Han var så cute, da han lå der og sov på sofaen. Hej, Malle. Og nu vil vi gå ned i centret. Thomas er lige ved at putte benzin på bilen, og så skal vi ned i centret. Skal I hoppe på de der? Ja, hvad kunne I tænke jer som fredagsslik? Er det svært at vælge? Ja, så lægger du den ned i kurven. Må jeg se den? Det er sådan en hvid chokolade. Jeg vælger det hele. Nej, Malle, du vælger, hvad du har lyst til. Ja. Jeg skal altså lige rette på din krav, Malle. Det er græssilstænger. Ja, den kan jeg ikke lide. Din krav, den sidder ikke helt rigtigt. Malle, hvad har du lyst til, når du selv må vælge? Og hvad med dig? Skal vi bare nøjes med en kage? Ja. Jeg tror også, at du skal dit mundbind lidt længere op. Gør det. Det er fordi, hver gang jeg taler, så hiver jeg det ned. Du skal trykke ved næsen. Ja, så. Sådan. Jeg ved godt, hvordan man tager det på. Skal jeg? Det er fordi, når jeg taler, så gør jeg sådan her. Ikke? Okay. Hvad siger du, skal? Ja, vælger du en ting? Jeg skal vælge hele. Nej, ikke hele butikken. Vi kan vælge på ting hver. Okay? Tre ting hver. Og en kage. Det synes jeg da også er fint. Kan vi så godt selv holde det? Jo, det kan du.
Vi kan jo også tage nogle p-tærter. Jeg vil gerne have noget, som der er over på den anden. Skal vi tage de originale? Ja, det smager godt. Jeg kan gå op på den anden side. Ja, selvfølgelig. Skal vi gå på den anden side, Malle? Jeg er ikke interesseret her. Nej, så finder vi noget på den anden side. På den anden side, der er nogle sure ting. Sure slik ting. Hvad så? Er der noget her, I godt kunne tænke jer? Altså, den der? Og så vælger jeg lige. Synes I, det er lækkert? Ja. Er det ikke sådan noget surt, nej? Nej, det er sådan noget saft. Sådan, nu har jeg valgt tre ting. Ej, kan du godt lide sådan noget der, Sofia? Det smager godt. Og det er ikke det ser altså virkelig surt ud. Jeg skal lige få noget. Hockeypulver. Hockeypulver? Jeg tror det er til... Skal du have dem der? Må jeg godt vælge én ting? Jo, så én ting til. Må jeg se, Marla, hvad du har valgt? Det er tre ting der. Ej, det ser også godt. Ja, men jeg vil gerne have en til ting, så skal jeg også. Ja, så tager du også en lille ting mere. Så er det slut, ikke? Vi går lige her i butikken, og vi prøver rigtig meget at holde 2 meters afstand til folk. Det er stadigvæk vigtigt i de her tider. Har du fundet noget til fuglene? De her, det plejer jeg at have. Krøbber? Ja, dem skal de have. Helt sikkert, Malle. Har du taget det der slik? Ej, fredagsslikket, det ser også godt ud. Jeg har taget 4 kajkær. Prøv at se den der VM-håndbold, Thomas. Jeg tror, du tog 8 kajkær, men så har du taget med sammen. Ja. Så er vi hjemme igen, og ja, vi skal lige pakke ud, og jeg vil også gerne vise jer de kager, vi har købt, og så skal vi se håndbold i aften. Jeg har lige snakket i telefon med mine forældre, og de er helt op at køre over håndbold, og min far snakkede så meget om den sidste kamp, hvor spændende den var. Og Nadia snakker også om det hele tiden, så nu må vi altså se at følge med i håndbold. Selvom vi elsker at se X-Factor, så skal vi da se håndbold i aften, og så er der jo X-Factor i morgen. Så der er 2 spændende ting i aften. Det var bare super. Men nu skal jeg lige se, hvad Thomas laver. Hvad laver du, skat? Jeg har lige lavet mere af vores ingefær-shot. Ingefær-shot? Ja. Det dufter også mærkeligt. Jeg har lavet det sådan lidt anderledes. Ja. Jeg har... Det lugter stærkt, eller dufter stærkt. Jamen, det skal det også være. Ja. Nej, ja, normalt så koger jeg jo ingefærroden der, ja, sammen med citron og sådan noget. Men jeg har læst en anden opskrift, hvor der skulle man presse citronerne og gemme saften, og så skulle det først i, når det var ligesom kølet af. Oh. Så nu har jeg prøvet at lave det på den måde, så er jeg lidt spændt på det. Spændende. Jeg laver også lige lidt æblemost og putter i. Jeg henter lige, Sofia, jeg er sikker på, at hun gerne vil vise kerne. Her du står igen. Jeg var lige nødt til at spørge Sofie, om hun vil vise kerne, men jeg skulle da lige se, hvad det er. Er det de æblestykker, du har lavet? Jeg vil lave det her til noget æblemost eller æblesaft. Så skal det ned i, sådan, så det bliver lidt lidt i den der ingefær-shot. Ja. Det glæder mig til at smage. Ja. Jeg skal lige læse, hvordan man gør. Ja. Sofie gerne vise jer de kager, vi købte hos bæren i dag. Vi skal se håndbold i aften, Sofie. Første lavnsboller til mig og far. Krokant til Malle. Og hvad købt? Du valgte den der donut? Ja, den ser altså også virkelig flot ud, Sofia. Og hvad køber vi mere? Det er rigtig fredagshygge, hva'? Kajkager. 4 kajkager. Ej, hvor ser de flotte ud. Hov, skal de passe på. Må det okay, at jeg tager min kage nu? Jamen, du skal tage en tallerken, så. Så skal jeg bare lige nu med de her kager lidt væk. Skal du lige hente en tallerken, ikke? Så kan du også spørge Malle, om hun vil have hendes krokant nu. Skal I bare sidde og hygge? Vi kan jo se en film sammen. Prøv at se, hvor flot det er nu, Sofia. Jeg satte alt sammen op på et fad. Nå, må jeg tage min kage? Ja, selvfølgelig. Det er altså også nogle flotte donutskager, de laver i vores bager. Det gemmer kajkagen til Disney-show. Ja, gem kajkagen til senere. Skal du se håndbold med mor og far i aften? Det ved jeg ikke. Så skal vi håbe på, at Danmark vinder. Jeg så faktisk, at man kunne købe sådan en håndboldkage dernede. Nå ja. Så er der ikke der kage? Men det der flag? Ja. Det ser jeg godt. Er det sådan noget Raider? Sådan noget Twix? Næh. Hvad smager det af? Karamel. Skal vi prøve at have den anden slik, du købt? Skal vi lige se det? Hvad siger du, Sofia? Der er syltetøj i. Lad os se. Wow, den ser altså også virkelig lækker ud, den donut. De er også lidt dyre hos bæren. I forhold til, hvis du køber sådan en donut i Little. Jeg tror, du kan få en donut for 5-7 kroner i Little. Og jeg tror, den der koster 20 kroner hos bæren. De er altså noget dyre hos bæren, men de er måske også bedre. Det er de. Men Sofia, jeg har tænkt på, hvad havde du mere købt? Det her. Twix. Jeg tror, det er den, vi kaldte Raider, da jeg var lille. Jeg
I hvid. Hvad skal du med det der mærkelige drikkevand? Det er saftevand. Det er saftevand. Det er ikke surt? Nej. Ja. Har du også købt den der krispip? Mm. Det tør jeg slet ikke. Nej, tak. Nej. Og så ved jeg ikke, hvorfor du hele tiden gerne vil købe en saks. Mangler du en saks? Ja. Den ser altså også rigtig god. Og så fik I en farvelade til deling, ja? Så far kan også tage en tallerken, så kan vi tage vores flødeskumskage nu, vores faste lavnsbolle. Så kan vi gemme kajkærne til senere. Så må vi lige have malet ind også. Kan vi lige hygge sammen. Så. Ej, det ser også godt, de der faste lavnsboller. Med flormelis på. Ja, det var svært at vælge. Jeg synes, det var svært at vælge. Ja, var det sådan her, vi fik i sidste uge? Ja, men jeg synes, den var så frisk. Ja, det vil du smage. Det vil jeg gerne. Der syltetøj i. Er der det? Ups. Hvor lækker. Kan du også med? Nej tak, jeg tror jeg har min egen kage her. Jeg tror jeg har rigeligt kage. Jeg er blevet lidt tørstig. Skal du smage den der lille nu? Ja. Den er lidt sur. Nej, jeg giver mig den der, så jeg tager den. Det er sjovt, for det ser altså virkelig surt ud, det der. Det er ikke surt. Nå, det forstår jeg også. Jeg spørger, du tager farven på min nye stol, skal jeg det? Jeg glemmer, hvordan man får den her prop op. Tror ikke, vi lige skal klippe den op? Du har en saks? Sofie er ikke med tænderne. Hvordan smager det? Af blåbær. Af blåbær? Af blåbær. Med. Vil du hælde cola op til os? Cola zero. No sugar, men der er sugar her. Sugar, det betyder sukker. Det betyder sukker. Om det var med eller uden sukker med den pumpe der. Nu vil jeg gerne mærke, at der er to i. Nå? Så jeg kunne godt tænke mig at spise en af dem. Malle leger lige med sin fugle, så hun har altså ikke lidt tid til at komme med. Åh, de ser gode ud, hva'? Hvide? Nå, de hvide er det tit. Åh, det er ret med en hyggedag. Cola her. Det er det i hvert fald. Men nu tror jeg faktisk, vi vil slutte videoen af, og det er jo totalt hyggedag i dag. Vi skal se håndbold, så mange af jer sikkert også skal se, og så skal vi se en film lige om lidt med pigerne. Og så skal vi bare have hyggedag i dag. Men tusind tak, fordi I så med på den her video. Husk at give videoen et like og abonner. For når vi når 40.000 abonnenter, så går vi live på YouTube. Mm. Og så er der præmier på højkant. Lige om lidt. Lige om lidt, ja. Håber jeg. Tak håber fordi I så med. Sige tak fordi I så med. Ja, tak fordi I så med. Hej hej.